Mycelium, det er rodnettet til svampe. Det er et stort netværk, der gror under jorden og inde i biomasse, hvor det spiser og omsætter organisk affald, som det cirkulerer tilbage i biosfæren og det naturlige system. Jamen for at gro naturpladens akustikplader, så tager vi plantefibre, eksempelvis fra landbruget, restfibre derfra. Dem neddeler vi til en bestemt længde, så pasteuriserer vi dem, for eksempel med dampning. Så væder vi dem og tilsætter en trænedbrydende svamp. Det fordobler sin masse hver dag, så det vokser eksponentielt, ligesom bakterier gør. Og det betyder, at på bare 4 dage har den koloniseret en sådan en plade her. Fra et akustisk perspektiv, så er mycelium og den måde, det vækster op på, utroligt spændende. Det er, at vi kan begynde faktisk at styre i højere grad, hvor vi absorberer i mere specifikke oktavbånd, altså frekvensområder. Og det betyder, at vi kan begynde at sammensætte materialen på en måde, hvor vi kan absorbere noget lyd mere end andet. Og det giver os en helt anden evne til at designe materialet og lyden og oplevelsen på samme tid. Når vi ser på de materialeelementer, som kommer ud med stor variation, stor inhomogenitet, stor dybde, jamen så begynder de at stimulere vores lyst til måske at afkode, hvad er det for noget. Prøv at forstå det. Og på den måde relaterer det sig til nogle af de diskussioner, vi har omkring, hvad er kunstens rolle i noget af det, vi arbejder med. Og når vi går ind i de her processer med at vækste ting og arbejde med dynamiske materialer, jamen så skal vi give noget kontrol væk nogle gange. Eller vi skal overlevere kontrollen til en fabrikationsproces på en anden måde, end vi gør i dag. Det går jo faktisk fra en tilstand, vi har været ude i årtier, hvor vi har fokuseret på en industrialiseret proces, hvor vi har ønsket repetitive, sammenlignende elementer, til at gå over på en vækstet proces, hvor vi begynder måske at diskutere og acceptere den diversitet, som kommer ud, som vi måske i virkeligheden heller ikke kan forudse. Så der kommer et skifte også måske i den måde, vi skal tænke noget af det, vi designer og arbejder med, at vi sætter noget i gang, og så har vi en vis forståelse for, hvad der kommer ud, men vi har ikke helt styr på penslen alle steder. Fordi det er noget, som opstår i processen. Og derfor ser vi en stor spredning. Vi har det, man kan kalde spektakulære overflader og indre strukturer, men vi har også helt rolige og meget funktionelle dagligdags elementer, der kommer ud af det her. Og specielt det sidste ser vi en stor brug for, fordi at det faktisk er der, hvor at mange overflader i det bygningsmiljø findes. De rolige, homogene overflader. Svampe er fascinerende og også inspirerende, fordi i naturen der er det jo en helt essentiel del af at cirkulere næringsstoffer. Der findes ikke affald ude i skoven, og det er svampen en stor del af årsagen til. Så den er jo super tunet til at nedbryde organiske ting. Og det kan vi jo udnytte til også at undgå at skabe affald i andre sammenhænge.